Så har min lommepose den længde, den skal have. Vi kan se, den er her ind igennem. Så skal vi have vendt den om. Og det gør vi sådan her. Sådan, så har vi vendt vrangen ud. Og så skubber vi pindene ind i arbejdet igen. Og her skubber vi begge pinde ind i arbejdet. Sådan. Og tager vores hjælpepind. Og strikker to masker sammen. Og skubber af. Og to masker sammen. Skub af. Og luk af. To masker sammen og over. To sammen og over. Så har jeg fået lukket af hele vejen over, bryder jeg garnet, lukker af, sådan. Så er lommeposen blevet dampet ned på plads, sådan at kanten står fin og skarp. Og klar til at bruge til at sætte sine hænder ned i. Ja, sådan.